Jeg ville også sælge mit habengud, hvis min familie var truet. Og hvem ville ikke det? Jeg hedder Mathilde Fenger, og jeg maler billeder. Jeg maler det, man vil kalde for samfundshistoriske malerier, eller historiemalerier som sådan. Typisk den måde, jeg arbejder på, det er at tage ud og kigge på en begivenhed, for ikke bare at sidde derhjemme og fortolke på virkeligheden. For mig er det vigtigt at tage ud selv og have en lille smule føling med den virkelighed, som jeg gerne vil beskæftige mig med i malerierne. For mig at se er demokrati en af de smukkeste styreformer, som man kan forestille sig, man kan have i et samfund. Jeg tror, det er vigtigt at opnå demokrati for alle mennesker i hele verden. Vi har muligheden for at tilegne os viden om, hvordan alverdens samfund fungerer. Og atomer, uanset om man sidder ude i en anden bygd et eller andet sted, så ved man godt, at dem, der sidder for enden af kablet her, at de har flere muligheder. Og selvfølgelig vil de også det. Senest har jeg været på Lesbos i Grækenland, som fungerer som en sten ind i Europa. En sten, du kan træde på til at komme ind til nogle andre vilkår. Folk de flygter med tog, de flygter med lastbil, og de flygter til fods. Og det kan godt være, at det koster enormt mange penge, og det er heller ikke ufarligt. De sætter livet på spil for at få den tryghed med sig. Jeg har besøgt man kan kalde det en redningsvest kirkegård, hvor der simpelthen ligger alle de efterladenskaber fra de mennesker, som er kommet i land, der har smidt deres redningsvest. Og det er ikke bare to, og det er ikke bare 100, det er tusindvis. Så det ligger som ligesom en lavastrøm ned igennem et dalområde, og det er så grotesk at se. Jeg synes, det er vigtigt som maler at bruge kunsten som medie ind i at få folk til at samtale om, hvorfor er det her sker? Hvad er det for en problematik, vi skal håndtere? Fordi noget skal der gøres.